endnu et værktøj, jeg godt sige, som skal fryge din og vores by. Og vi er simpelthen meget, meget taknemmelige over lige præcis det her værk, Seven. Og at det kan stå her med indgangen ind til Bykøren Park og give alle os aarhusianer i alle aldre en kulturoplevelse. Kunstværket, det er så også til gengæld det seneste værk på vores kulturallé, som strækker sig hernede bag fra campusområdet af, og så helt ned til Løsbrød Havn, og som allerede nu, på alle mulige måder, har fået kunstværket sat op, men der er endnu flere på vej, det kan jeg også godt citere, og det er jo en helt fantastisk lokal seværdighed, men rent faktisk også en seværdighed, man rejser for at se, og rent faktisk også en international seværdighed. Og ambitionsniveauet er rigtig, rigtig højt på hele skulpturallæet. Endnu en gang tusind tak for et helt imponerende kunstværk, som jeg glæder mig til sammen med dig lige om lidt at afsløre. Men først så skulle du lige have ordet, Michael, så værsgo. Ja. Men det er jo en fornøjelse at se din skulptur ud i det offentlige rum i min gamle fødeby. En fødeby, som jeg ret tilfældigt landede i, da begge mine forældre faktisk var fra København. Og kvæl min fars job, så skulle vi flytte rundt, og min familie var først en tur over Bornholm. Og så havde min far tænkt, hvor var det skønt at være ude på sådan en fredelig ø. Så han prøvede at se, om han så kunne komme til Færøerne bagefter. Og så sagde Justitsministeriet, nej, du kan komme til Horsens. Og det allerførste, der skete, det var, at han selvfølgelig skulle over og besigtige Horsens, da han aldrig havde været der før, og gik ned på Hovedbanegården i København, og gik ind i en kupé, og lige det, han var på vej ind i kupéen, så var en, der sprang ind foran ham og kastede sig hen på vinduespladsen og sagde, jeg har brugt den bedste plads! Og min far, han tænkte, nej, det kan jeg ikke. Og så var der jo, hvad hedder det, senere hen, at min far ville aldrig væk fra os. Nej, for han blev meget glad for at være her. Og jeg er også altid glad, når jeg kommer tilbage, udover at jeg snart ikke kan finde vej mere. Så I må sætte nogle specielle skilte op til gamle horsensianer, fordi den anden dag rodede jeg mig ind i et, op langs fabriksvej, og det er alt er nyt. Altså, jeg kan slet ikke gengive noget. Men så er det godt, at jeg har sådan en stedsans, som en høresnak. Men den her skulptur hedder Seven, og skal vi ikke trække ud med? Det skal vi. Ja.